I denne video vil jeg prøve at vise dataløsningsværktøjet, der hedder Problemløser. Under fanebladet Data, ude til højre, finder vi Problemløser. Vi skal bruge den lige om et øjeblik. I eksemplet her har jeg taget udgangspunkt i en dagligvarebutik, som forhandler Tuborg, Thy Pilsner og Hancock øl. Jeg har fundet 3 fiktive salgspriser. Jeg har fundet nogle variable indlægsomkostninger, altså det butikken har givet i indkøb for hver øl. Og ud fra det kan jeg så beregne butikkens dækningsbidrag for hver af de 3 ølmærker. Og her kan jeg så se, at butikken tjener mest ved at sælge en Tuborg. Det giver dækningsbidrag på 3,75. Næsthøjest dækningsbidrag får vi ved Hancock på 3 kroner og Thy Pilsner 2 kroner og 75. Det jeg gerne vil i denne opgave, det er at sige, at jeg har 8 kvadratmeter hyldeplads til rådighed, som jeg kan finde hernede. Og nu vil jeg gerne forsøge at maksimere mit dækningsbidrag i alt ud fra Thy Pilsner, Tuborg og Hancock. Jeg går nu herop og vælger dataværktøjet Solver. Og mit mål, det er, at jeg vil maksimere mit dækningsbidrag i alt. Så den vælger jeg først. Jeg kan så vælge at maksimere den eller minimere den. Og jeg vil gerne maksimere mit dækningsbidrag i alt. Og det vælger jeg ved at foretage ændringer i min afsætningsplan, som er beskrevet her. Så har jeg nogle begrænsninger, som gælder for min afsætningsplan, og dem skal jeg så have tastet ind i systemet. Så jeg tilføjer. Og den første begrænsning, den er, at min afsætningsplan ikke må være større end min maksimale afsætning per dag. Ja, og vi siger add. Den næste begrænsning, det er, at min afsætningsplan for hver de 3 produkter, at der skal tallet være større end eller lig med 0. Jeg kan altså ikke have en negativ afsætning. Min tredje begrænsning, det er, at min hyldeplads ikke må være større end den hyldeplads, som jeg har til rådighed. Og nu siger jeg så OK og beder den om at løse. Og her kan jeg se, at ud fra de begrænsninger, jeg har sat op, så skal jeg afsætte 120 Tuborg. Derefter skal jeg afsætte 100 Hancock og det sidste 22 Thy Pilsner. På den måde har jeg brugt 8 kvadratmeter hyldeplads. De 3,96 kvadratmeter skal anvendes til Tuborg, 0,94 kvadratmeter til Thy Pilsner og 3,30 kvadratmeter til Hancock. Det vil give mig alt andet lige det største dækningsbidrag i alt.